Velkommen til video 1 om co-teaching. I dag skal Anders og Lene undervise en GF1-klasse i praktikpladssøgning. Anders og Lene de har forberedt undervisningen og i fællesskab lavet en plan og blevet enige om den, og de er også blevet enige om, baseret på sidste gang, hvordan at holdene inddeles, og de er også blevet enige om, at det denne gang her skal være stationsundervisning. Derfor starter Anders og Lene dagen med at fortælle, hvad der skal foregå i de 4 stationer. Det bliver helt kort, og Anders vælger denne gang lige at gennemgå alle opgaverne med en mulig løsning. Som sagt så er det delt op i 4 stationer. På station 1, der er Anders lærer. Han er ligesom den, der hjælper gruppen med at besvare spørgsmålene og få en god dialog i gang. Fordi her der handler det om, hvad man som praktikant gerne vil opleve, og hvad man gerne vil have afklaret ud i praktikkerne. Der er en række spørgsmål forbundet med det. Og på station 2, der er en ikke lærerstyret gruppe, hvor man skal prøve at undersøge, hvad der er vigtigt for arbejdsgiverne, så man ligesom får set det hele fra den vinkel. Det er jo til virksomhederne, at man ligesom skal sælge sig selv. Og på station 3, der er det den skriftlige del, der skal styres. Og her har Lene valgt at være gruppestyrer eller lærerstyrer i den gruppe. I den 4. og sidste gruppe, der skal man lave research på virksomhederne. Der er en række spørgsmål forberedt til research. Det er både noget med geografi og noget med virksomhedernes størrelse, ansatte, lærlingeprogrammer og mange andre ting. Efter introduktionen, så går Anders ud til sin station og sætter arbejdet i gang der. Og Lene, hun går ud til sin station og sætter arbejdet i gang der. Man prøver nu at takte det sådan så, at man i hver station har 20 minutter. Så flytter holdene rundt til den næste station. Og på den måde så er der altså ikke 10 i Anders' station næste gang, men kun 3. Og der er heller ikke 4 i Lenes station næste gang. Der er altså 8.